Hej YouTube, velkommen til Muteclans preview af denne custom map. Okay, jeg har tænkt mig at bygge en stor bygning her, og det skal så være spawn. Og så er der en bro, der fører over til et hus, eller hvad man vil kalde det. Det er næsten det. Ja. Og så er der kommet en ny opdatering, der gør sådan, at man kan lave flat world med, eller den er ikke ny, det har jeg faktisk først fundet ud af nu. En ny, eller flat world med træer og sådan noget. Og så skal der være en helt vildt stor by, eller ikke helt vildt stor, men der skal være en stor by med, hvad er det nu, jeg havde tænkt mig. Nej, så skal der være en stor by, hvor der også skal være lidt ligesom sådan en scene og sådan lidt. Jeg kan lige vise jer en anden singleplayer server jeg har. Det er den her. Jeg starter lang tid. Ja. Så flyver jeg lige derhen, hvor jeg var. Scenen, den er herhen. Ja, det skal være lidt ligesom den herhen. Det er den slags, den kan jeg faktisk godt lide sådan. Ja, så er der free parking og sådan noget. Række 1, 2, 3, 4 og... Ja, det er så 4 og 3, 2, 1, ja. Og så her, der er scenen simpelthen. Eller, det er her, hvor publikum står. Yeah, bad band, ja. Yeah. Og så her, tonight, Hannemann. Det fandt vi bare på, det var faktisk en af mine venner. Og så her, der kommer mikrofonen. Ja, det var det faktisk. Og så vil jeg faktisk gerne lige spørge jer om noget, fordi jeg har nemlig en storbror, og han kan nogle gange også godt lide at spille Minecraft. Og han har bygget 2 hotelform, og så skal I lige se, hvad fanden der er bedst. Det er ikke med i det. Det er udefra. Så skal I bare stemme på, hvad fanden der er bedst. Fordi så kan det være, at jeg laver det på en server, hvis... Ja. Så laver jeg en Hamachi server, regner jeg med. Hvor at jeg gør det. Okay. Det derovre, det er hvid. Og det herovre, det er rød. Og I kan stemme nede i... Ja, i kommentarerne. Om det her hus er pænest. Altså bare formen af det, eller det her hus det er pænest. Okay. Det var alt for denne gang. Husk at subscribe og comment. Vi ses YouTube. Hej hej.